Jeg gør, hvad jeg vil, fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se. Hej, og velkommen til daglige nyheder fra Kalundborg. Interview. Og vi har et helt nyt interview med Stuart, der har været ude for en meget særlig hændelse. Okay, Stuart, fortæl mig om, hvordan det var. Ja, jeg var sådan i en fly, ikke også? Og så skulle jeg op på toilettet, og så var der sådan en russisk yder, som der ville, ja, sådan, det man gør. Og så sagde jeg, nej tak, så sagde jeg, du får 2 milliarder. Så sagde jeg, ja, tak, det vil jeg gerne. Og så sagde jeg brunsen på maven, og så blev jeg nødt til at tørre mig. Og så gik jeg ud, og så kom jeg til Kreta, ikke også? Så var der en fra Schweiz, sådan en schweizisk mand, der er bøse, ikke også? Men det gør jeg ikke. Så rejser jeg hjem til Danmark, ikke også? Hjem til min dejlige kone. Så har hun kraftigt med skrevet, fordi så har hun lige pludselig blevet læbe. Hvad er det her for et langt vej? Jamen, jeg kan jo godt forstå dig, altså. Så jeg skulle irriterende, når jeg skulle blive læbe og bolle med andre damer, altså. Det kan jeg sgu godt forstå for dig. Det skulle jeg også jo, ja. Det kan jeg godt forstå. Ja. Men hvordan har du det efter hændelsen? Jeg har hørt, du har haft nogle alkoholproblemer. Ja, jeg får det jo dejligt med at drikke. Det er jo dejligt. Så bliver man i godt humør igen. Ja, men jeg tager også lidt dejligt. Men vi har jo hørt, du har været ude med en lille hændelse med et fodboldstadion, hvor du løb nøgen ind. Og bollet dommeren i hovedet og født ud. Det er fordi, jeg var fuld, ikke også? Når man er fuld, så gør man ting, som man ikke vil. Man vil jo ikke være fuld. Hvad? Man må ikke være fuld om det. Hold nu kæft, mand. Hvad er du ikke lige? Jeg er ikke fuld. Men det er der sgu da også. Det er ikke mig, der er en whiskyflaske stående bag stolen. Nej, det er mig. Ja. Du må faktisk slet ikke have mere af, men det var jo krav for livet. Men nu skal jeg kraftedeme se min søn. Ja. Han er ligesom en god som mig og drikker. Ja. Hej min søn. Det er så Ole, ikke? Er du okay? Har du det? Du må ikke have den her med. Nej. Jeg skal kraftedeme spille lidt for mig. Nej, og så du må ikke have Hallo, vent lige. Han skal spille lidt, og så synger jeg. Ikke også? Kom så skal vi. Han spiller lige et nummer, og så synger jeg. Det var onkel Simon, der gik en tur, så mødte han en bulldog, og så blev han kraftedeme bidt sit øre af, og så faldt han sådan her. Og så gik han op igen, så gik han hjem og tog et glas saftevand, og så dagen efter, så mødte han sin kone med en luder på Schweiz, og så gik de så godt her. Var der skamfat. Sikkerhedsfaktor. Sikkerhedsfaktor. Tag mod. Sikkerhedsfaktor. Tag mod. Og sørg for politiet, der er godt af dig. Har jeg lidt drik? Jeg trænger til noget. Kom der ud for helvede. Sikkerhedsvagt! Kommer du lige her lidt tæt? Nu videre til storebror. Sikkerhedsvagt! Hvad fanden er der med pumper? Om det styrer da ikke, hvad? Nu! Og tak til det daglige nyheder fra Kalundborg. Oh,